Der er noget. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal tage. Ja. Ja, det er godt. Jo. The Moon skræmmer mig. Han siger, at playet er gå double equip trinket, tror jeg. Han tænder 52k DPS op, uden noget mischance. Altså dem... Hvad? Det? Pacemaker ligner det. Eller ikke... I don't know. Det ligner ikke... Jeg synes ikke, at det ligner Araka's Sackbrute er bedre end by any statistic om det er Arakawa for fucking Hero Track. Og det siger med det samme. Det er weird. Altså det ligner han tænder normal abyss. Altså den er bedre end alt andet i spillet på Mist Track fuld opgraderet.
decent Vault på Warrior. Fik du? Men Mythtrack Head, Mythtrack Legs, og så et Mythtrack Bælte. Det var Mastery Haste. Aldrig bæltet der. Det siger du, men det er nej. Altså, du Det er siger jo de aldrig højeste, bælte, men nogle af det- de det- største raider her, de spiller ud med Mythtrack Bælte. Mm. Nogle, altså Kira spiller Hero Track Bælte. Og det giver heller ikke mening. Og er du lige en 30 minutters Aram? Ja. Altså, det er jo fucking raid bosser, vi spiller mod. Alistar, Swain, fucking... Der Jax er også en raid boss. Og du er først lige blevet fuldbæltet? Ja, så der var åbnet Vault jo. Ja. Nu har han ikke noget wave clear. Han er ude. Ja, han er ikke helt dum. Ja. Okay. Jeg skal hvad tager jeg? Begyndte du at reagere på med min besked i Richard? Så Gyndus reaktion til min besked i Richard? Jeg spiller for at være så stærk som muligt til resten af tiden. Ja, men der er hit stadig bedre. Det her... Jeg kan lige sende det til dig. Det her, det er med 0% misrate. $52k, og så skal jeg spille uden double unuse, hvilket altid er forkert med en fight, på en fight, der har damage champ. Ja, men igen, det er ikke en ting, det er fake as fuck. For fights, hvor der er stor damage champ, der er en unuse, insane.